Jeg hedder Camilla Haustrup Hermansen, og jeg er direktør i Pluspak og formand for Klimapartnerskabet for affald, vand og cirkulær økonomi. Klimakrisen er en af de største forretningsmæssige risici for virksomheder i dag. Ledelserne ude i virksomheder skal til i gang med at vurdere, hvordan det påvirker forretningen. Det handler om ressourcer, og det handler om, hvordan vi skal tilrettelægge fremtidens forbrug og produktion. Så mit budskab er, at vi skal alle sammen i gang med at omstille os, uanset om vi har lyst eller ej. Og det glæder mig til at fortælle meget mere om, når vi mødes i januar. Hej så længe.